Hvis du ikke bryder dig om teaterblod og grimme filmmonstre, så behøver du ikke se den her anmeldelse. Men hvis du ligesom jeg har en forkærlighed for groteske filmmonstre og dårlig filmsplat, så synes jeg så absolut, at du bør blive hængende. What is the secret Dwayne is hiding in the basket? What's in the basket? Easter eggs? What's in the basket? Clothes. What's in the basket? Nothing. Hej folkens, og velkommen til Picture Python. Jeg er jeres vært Niels, og jeg har lige set Frank Henenlotters Basket Case, Basket Case 2 og Basket Case 3 The Progeny. I Basket Case fra 1981 spiller Kevin Van Hentenrick den 20-årige Dwayne Bradley, som just er ankommet til New York City, bærende på en stor fedtkurv med hængelås. Han tjekker ind på et luset hotel og lyver sig gennem spørgsmålene om, hvad kurven indeholder. Spoiler! I kurven sidder Dwaynes svært deforme og tidligere siamesiske tvillingebror med det noget ildevarslende navn Belial, som ikke kun er grotesk af udseende, men også ynder at flå folks ansigter i trævler, hvis han får chancen. Resten af historien er egentlig ikke så vigtig, og indeholder en del sex, vold og telepati. Forfatter og instruktør Frank Henenlotter er kendt for at lave groteske gyserkomedier, og udover Basket Case-trilogien her, så har han også lavet Brain Damage fra 1988, Franken Hooker fra 1990, og så vendte han i 2008 stærkt tilbage med den usmageligt groteske og perverterede Bad Biology. Han lavede Basket Case for kun $35,000, og det seddelbundt, som Dwayne han trækker frem i starten af filmen for at betale for sit hotelophold, det er ifølge instruktøren selv hele filmens budget. Historien om tvillingebroder kærlighed, blandet med de her groteske og svært underholdende visuelle effekter og gags, fungerer rigtig, rigtig godt, specielt taget filmens meget smalle budget i betragtning. Filmmonstret bliver holdt ude af syne i tilpas lang tid til, at det er tilfredsstillende, når vi så endelig ser det, og den her gummidukke er skabt af en blanding af animatronics og af makeup og i nogle scener lidt kluntet stop motion. Men igen taget filmens budget i betragtning, så virker det faktisk helt okay og er til tider faktisk ret forstyrrende. Filmen er som sagt en gyserkomedie og har derfor både ubehagelige og også ret sjove scener og fungerer ret godt sådan i begge ender af spektret. Nogle af drabene er endda ret komiske. Og så fandt jeg omvendt flashback-scenen, hvor de to siamesiske tvillinger bliver skilt ad, overraskende rørende. Ikke sådan, at jeg sad og tude, men jeg havde nok bare ikke forventet, at filmen ville formå at sådan gøre forholdet mellem de her to tvillingebrødre sympatisk, og at jeg rent faktisk følte med dem. Basket Case får 6 ud af 10 p'er. Det er på ingen måde en god film, og produktionen og skuespillet er hvad man kan forvente af $35,000, og historien er naturligvis komplet åndssvag. Den er dog alligevel konstant underholdende og faktisk godt paced og gør godt brug af sine elementer af gys og splat og komik, og har med Belial skabt et absolut ikonisk B-filmsmonster. Hvis du kan sætte pris på en god omgang B-splat, så vil jeg så absolut anbefale dig at sætte Basket Case på. Open it, if you dare. Basket Case. Remember the Times Square freak twins? Yeah. They're born Siamese twins. They
get cut apart, kill some doctors, and vanish from the hospital. Delilah? Dwayne! They'll come looking for us and find all of them. Exactly. I can't let that happen. So what will you do? Whatever I have to. Basket Case 2 fra 1990 samler historien op direkte, hvor den første film sluttede. Brødrene Bradley er på flugt fra mediernes søgelys, og de bliver i al hemmelighed indlogeret på et hjem for fysisk deforme mennesker kaldet The House of Freaks. Det er dog svært for brødrene Bradley at falde ordentligt til ro, da en stedig reporter er på sporet af dem. Budgettet til Basket Case 2 lå nu på $2.5 million, hvilket bestemt blandt andet kan ses på Belial, som her i forhold til den første film har fået langt bedre animatronics og generelt bare ser langt bedre lavet simpelthen. Det kan ydermere ses på de talrige freaks, der bor på hjemmet her. Og det er ret tydeligt, at Hanelotter har hygget sig gevaldigt med det her, de her creature designs, og make-up-effekterne er i de fleste tilfælde også ret fantastiske. Det er helt klart det, der gør toeren her værd at se, for desværre så er historien om de to brødre og gyserelementerne, de er skubbet i baggrunden til fordel for freak comedy scenes, hvor de her forskellige vandskabninger render rundt og ser fjolle ud og tager sig dumt. Når man først har set de her forskellige designs, så er filmen ikke længere så interessant desværre. Basket Case 2 får derfor 4 ud af 10 p'er. Den er langt flottere end den første film, og den er heldigvis ikke bare en gentagelse af den første film. Men desværre så er historien som sagt i baggrunden, og den er langt fra lige så blodig som den første film. Og der fokuseres meget mere på sjove monstereffekter og visuelle gags. Hvis du var glad for den første film og gerne vil se en masse svært underholdende monster designs, så kan du godt sætte den på. Forvent dog ikke, at du vil blive lige så fanget af den som ved den første film. Basket Case 2. The makers of Basket Case 1 and 2, Brain Damage and Frankenhooker, bring you the continuing tale of brotherly love in Basket Case 3. Dwayne and Belial are back, and there have been a few little changes. I'm gonna be an uncle? Sit back and hold on tight. This is one road trip you'll never forget. And 23 peach fuzz. To go? Granny Ruth and the gang are heading south to meet up with some old friends. Bye, Cher. And old family. Son! They've come together to witness the miracle of childbirth. The stork has landed, bringing a bundle of joy to some. Really? And a bundle of cash to others. We came out here to get $1 million, and that's just what we're gonna get. Igen samler Basket Case 3, The Progeny fra 1991, historien op direkte, hvor forrige film sluttede. Belials kæreste Eve er gravid. Belial har åbenbart en penis. Og hun skal nu transporteres sammen med alle de andre vandskabninger fra huset, for det er jo ikke nok med, at det bare er hende åbenbart. De skal alle sammen transporteres i bus hjem til en læge, som forstanderen tror på og stoler på kan hjælpe til med fødslen. Turen går naturligvis ikke stille for sig, og den tiltrækker opmærksomheden fra det lokale politi. Igen er der meget fokus på vandskabningerne, der bor på det her hjem, og igen er historien mellem Dwayne og Belial faktisk endnu mere i baggrunden, end var i toeren. Igen er make-up-effekterne fantastiske, om end der pludselig er kommet nye freaks til gruppen, og nogle af de freaks, vi så fra tidligere film, ser nu lidt anderledes ud, hvilket ikke rigtig giver nogen mening, men alright, jeg havde ikke forventet den store konkurrence eller kontinuitet i en Basket Case-film.
filmens første times tid, hvor at, freaksene de kører i bus og kommer til lægens hjem osv. Den byder da på lidt sjove visuelle gags, men ikke rigtig noget nyt i forhold til toren og er derfor ret kedelig. Historien i den her film er nærmest ikke eksisterende, og den første times tid af filmen her, den giver jeg 2 ud af 10 p'er. For den er bare kedelig og ikke interessant, fordi man har set det hele i toren. Men til gengæld, den sidste halve time af filmen, den rykker den altså op med et ekstra p. Da de kommer til politistationen og tager kampen op mod det lokale politi, så får vi endelig noget af det her usmagelige og groteske splat, som vi har savnet siden den første film. Og I kan lige få en lille smagsprøve af det her. Yep, that just happened. Basket Case 3 får derfor 3 ud af 10 p'er, og trilogien som helhed får 5 ud af 10 p'er. Den første film er klart den bedste og mest underholdende. Den har en smule dybde, rent faktisk, og så ud over ja, bare at være visuelt grotesk og underholdende. De 2 efterfølgende film er langt flottere lavet, men de fokuserer bare lidt for meget på sjove creature designs frem for splat-elementerne og historien mellem de 2 brødre. Og så er budskabet om, at det er det indre, der tæller, og ikke det ydre, naturligvis meget sød, men det hjælper ikke rigtig, når at vandskabningerne også er morderiske voldpsykopater. Opsummering. Se den første film, hvis du kan sætte pris på lavbudgets B-splat. Se toren, hvis du kunne lide den første og gerne vil se en masse underholdende creature designs. Og se treeren, hvis du godt kunne lide toeren, men spring bare de første 50 minutter over. The Bradley twins are back, and getting even was never better. This is gonna be some family. Basket Case 3, it's time to build a bigger basket. Så hvad med jer derude? Er der nogen af jer, der har set Basket Case-trilogien, og hvad synes I om den? I må meget gerne kommentere om det nede i kommentarfelterne, og så håber jeg, at I har lyst til at se med en anden gang. Vi ses!